Helt sømandsagtigt. Hvor mange var det? Det var tre. Så har jeg en herned. Og nu er jeg altså beskidt her, fordi jeg lige har haft skøjter på og sådan noget, men man kan jo ikke se, at de lugter og sådan noget. Det der må du ikke kigge på. Det er min sommerfugl. Au, kan du se den? Ja. Hvor der både er nøglehul, og der er diamanter, og der er stjerner, og der er en glorie. Så det er sådan lidt af hvert. Jeg synes egentlig bare, at det er fordi, at sommerfugle er meget fine, og så skulle det bare ikke være en helt almindelig sommerfugl. Så sagde jeg til min tatovør, om han ikke kunne prøve at lave en sommerfugl, som var sådan lidt bling-bling. Jeg vidste ikke rigtigt, om den skulle have sneakers på, eller den skulle have diadem på hovedet, eller hvad det var. Det forstod han ikke helt. Så prøvede han at lave den her. Der var lige nogle flere store ting på og sådan noget. Så blev vi enige om, at det skulle være sådan her, og så valgte jeg selv farverne på den selvfølgelig. Så der er ikke rigtig nogen betydning, men jeg synes, den er rigtig flot, og når man så har ordentlig neglelak på, ikke bare som det her om sommeren, og har et par stiletter på, så ser det rigtig, rigtig fint.